Selve dagen med Hydrogarden. Ej, nu begynder de virkelig at komme til at ligne noget, efter de lige har rundt de 20 dage her i dets drivhus, kan man vist godt kalde det her. Men i går, der havde vi det første regn af den regntid, vi står lige overfor. Og der er jo gang i vind og vejr. Når det regner i Thailand, så blæser det jo mange gange stormer og lyner og tordner. Så det her tag, vi har her, det var jo lige pludselig ligesom ikke blæst ned, men siderne var nede, og de var så begyndt at slå ind imod vores grøntsager. Og det kan vi ikke have. Der skal vi lige have bundet noget snor op. Omkring taget her. Så jeg har taget sådan en rulle her. De koster 15 watt, sådan en hel rulle. Og der laver jeg lige lidt binding her, så det her plastik, det kan få lov at blive på taget og ikke falde ned og slå ind på vores grøntsager og vores salater. Sådan, så fik vi lige lavet sådan, så plastik, det bliver hængende heroppe med en lille snor på. Her er de fine, hva' Stefan? De er snart store. Ja, de er snart store. Kan du lade den øje op? Må jeg se rødderne? Wow! Store. De er store. Må jeg se, Stina? Det er Stina. Det er Christina, eller hvad? Ja. Okay. Den er Benja. Hvor mange er der, Stina? Elia. Ja, hej Pitti, det er lunge beina. Sjøj. Mit havleje. En. Magvarti, okay. En lille update her fra Hydrogarden ved Stefan og Christina Holm her i Udan Tarni. Hej, Pidje. Hej. Bye-bye. Vegetable, ja. Subscribe, go like, go share. Subscribe, go like. Share. Okay, kom kun kam. Bye-bye. Det her på 22. dagen af Hydro Grøntsager her hos Holm. Men husk lige, subscribe, like og klokken. Det er det eneste, jeg forlanger. Tusind tak. Gensyn.